Ja. Martha Skov, du har lige debuteret med en ny bog. Den hedder, hvad hedder den? Løb nu, du. Og hvad er det for en bog? Det er din første bog, som du debuterer med som forfatter. Og den er en lidt speciel type bog. Hvad er det for en type bog? Det er en læsebog, og så er den lydret, så det er en af de letteste bøger, man kan læse, når at man ikke har lært, så når man lige har lært bogstaverne, så kan man ret let læse den her. Mm-hmm. Og den har du, den er udgivet på et forlag, der hedder Alkalær. Hvordan kom du i gang med at skrive en bog sammen med Alkalær? Jo, altså vi lavede et interview med grundlæggeren, fordi jeg har lært at læse med Alkalær. Og så var det så, vi havde læst en af hans nyere bøger, og jeg var ikke særlig glad for den. Jeg synes ikke, den var særlig god. Og så efter interviewet, så sagde vi så, sad jeg og sagde, at den var rigtig dårlig, den her bog. Og så var det så, så sagde han sådan, jamen, altså, så må du jo kunne gøre det bedre. Og så sagde jeg, det kan jeg måske. jeg skriver historier, så det kører jeg nok egentlig godt. Og så er det så, at så siger han, jamen så fint, så tror jeg bare, at vi skal have dig et kursus, og så kan vi jo prøve at skrive, så er du inde i stoffet, og så kan du prøve at se, om du kan skrive sådan en. Og så kom jeg så på et kursus, jeg kom på to kurser, og så lærte jeg, hvordan det hele fungerede, og så skrev jeg min første historie til, der var lydret. Og det er også den historie, som der endte med at komme med her, men alligevel er den ret anderledes, og jeg har faktisk det originale her. Jeg tegnede det alt sammen her. Der. Alt sammen i hånd, og det tog rigtig lang tid. Blandt andet alt det her meget cool. Ja. Alt det her meget, meget cool, jeg skulle tage. Så det er den her, det vi ser der, det er en dreng, der går og lurer imellem kålet. Og hvad har han om halsen? Han har sådan en lænke, fordi han er en slavedreng, der er ansat hos... Jan, ham her. Ham den rige fyr her, der sidder i sin slåbrok og drikker vin. Og han hedder Jan, fordi han, det er lydret. Det er nemlig det. Og hovedpersonen her, slaven der, han hedder Tim, fordi det er også lydret. Ja. Så det startede med at være en historie om en slavedreng, sat i sådan et uspecifikt sted. Det kunne være lidt hvor som helst. Måske i middelalderen, måske 1800-tallet. Det kunne være hvor som helst. Og så endte den så med at foregå i Kina. Og det vil jeg gerne sige, det var ikke... Det var ikke mig, der sagde det, men det var nogen, der sad og gik den igennem, og så var de sagde, at vi er nødt til at sætte det i et eller andet specifikt sted, fordi så kan man koble den til virkeligheden, når man sidder og læser den. Ja. Hvis vi lige tager og læser på bagsiden, hvis du læser op, hvad der står på bagsiden, det er jo ikke lydret, det der står på bagsiden, så det er til forældrene. Hvad står der? Sand og Tao arbejder for en fæl rigsbonde. De har det ikke godt og må tage en svær beslutning. Lykkes det dem at få sig et godt liv, og hvad med musen og hunden? Også i min, der er det, at han besvimer af sult, fordi han formår at flygte fra den her slavehandler, men han kan ikke få fat på nogen mad, så han ligger der, han prøver at stjæle noget kål, og det kan han ikke. Kål er nemlig lydret, så det er derfor, han bruger alt kål. Og så bliver han så sulten, at han gerne vil spise en mus, men så den her lænke, den forhindrer ham i at få fat på den, og så besvimer han og vågner op hos nogle søde mennesker, der tager sig af ham. Det ændrede sig så til, at det er to børn, der er slaver, og de er venner, eller søskende, det kan man ikke rigtig finde ud af, men det kan man selv beslutte. Og der er det så, at pigen, hun har en mus, hun godt kan lide. Og der er det så, at musen kommer til at spise nogle af risene, så at den her risbund, han bliver meget gal, og siger til den her hund, at den skal dræbe musen, og det vil de jo ikke have, så de er nødt til at flygte derfra. Okay, så den er udviklet sig lidt i historien, men egentlig, så er det den... I bund og grund er det den samme, men den er alligevel anderledes. Og du har fået meget hjælp af Anne, der er hos Alkalær, til at lave den. Det der skal være, ja, det er jo grundlæggende. Der er nogle faglige ting, der skal være i orden. Nogle af de mere simple ting, det er, der må ikke være mere end 3 bogstaver. Det kan vi de fleste af os tælle os til. Alle bogstaverne skal siges, som de siges. Ja, de skal sige lydene. Der er ikke noget med at se det. Nogle gange siger K, og det nogle gange siger S. Alkalær har besluttet, at der er 5 bogstaver, der siger S i alfabetet, fordi at det er, vi er nødt til at ligesom sige, hver bogstav har sit lyd. Ja. Men der er flere regler, man skal overholde. Du siger, at der er nogle ord, der skal gentages. Ord skal gentages, fordi at så først siger vi C i mus,
Men så, hvis det er mus er et nyt ord, så er du nødt til at få det igen, så du lige bedre kan huske, hvad det er for et ord. Så du kan man sige, se en fin, gul mus eller ja. Noget. Så du ligesom lige får repeteret det. Det er der for eksempel på den her side. Ja. Mange gentagelser. Ja. Sun kan lide sin bøf, han kan lide sin kål, han kan lide sin ris, han kan lide sin vin. Sun kan få alt. Så får man lige repeteret alt det der. Det er ikke altid, der skal være gentagelse, men det er der nødt til at være. Og det er så tegnet alt sammen, så man kan faktisk, alle de der ting, dem kan man så pege på. Alle tingene. Så kan man så sige, nå, hvad er bøf? Hvad for en er en bøf? Jamen, det er den der. Så kan børnene sidde og pege på det. Og tegningerne hænger meget sammen med, hvad der er der. Ja, så der er nogle af ordene, som er svære at få med. Og der kan man så få handlingen med ved som i min oprindelige, hvor han besvimer, der gik jeg og lede meget længe efter et godt ord, fordi besvimer og falde i søvn og gå ud som et lys, det er ikke lydret. Ja. Så jeg fandt til sidst ordet døs. Ja. Han gik i, jeg tror det var, han faldt i en døs eller noget i den stil, jeg har den lige her. Og jeg ville også skrive, at han, okay, jeg endte faktisk ikke med at skrive det her, men jeg tænkte, han skulle gå i en døs. Jeg havde også det problem, at han faldt om på jorden, og så har jeg bare skrevet se Tim på, og så punktum, punktum, punktum. Det skulle man selv gætte sig frem til, hvad der var sket der. Men du har jo skrevet mange bøger undervejs, så du har også selv, det her, det er jo den første bog, som er rigtig med ISBN-nummer. Udgivet på et forlag. Ja, udgivet på et forlag. Men du har selv, fået trykt nogle bøger i mindre oplag. Ja, de her tre. Og det er fantasy genre. Det er alt sammen fantasy. Ja. Den her, Den Magiske Blomst, lavede vi også som musical. Det er min egen historie, og jeg har skrevet alle sangene. Så det var noget af et eventyr at prøve af. De er alle sammen i eventyrgenren, mere end fantasy. Så det er mere til børn. Den her, den nærmer sig nok lidt mere. Men det her, det er meget eventyr, og det er den store bog her også, som jeg har illustreret. Ja. Og den store bog, det er, den er tegnet på computer? Den er tegnet på computeren. Det var ikke helt let, men den er, jeg er ret tilfreds med, hvordan den endte. Og det var GIMP? GIMP. Jeg brugte GIMP. Jeg havde ikke rigtig nogen bedre. Ja. Og den her, Melina, den er håndtegnet? Den er håndtegnet, men det er kun forsiden. Der er ikke flere tegninger i. Okay, den er tekstbog. Ja. Til store børn, der er ikke 10 år. 10 år, tror jeg. Altså, det er omkring 10-11 år, der begynder man godt at kunne læse ting, uden der skal være tegninger i. Den her er der tegninger i. Ja. Sådan der. Oh, ja. Der har jeg tegninger med i, og der havde jeg fået fat i et ordentligt tegnprogram. Ja. Og dem har du fået, hvor har du fået dem trykt henne? På Books on Demand. Books on Demand. BOD.dk. Der har jeg fået trykt dem alle sammen. Det rigtig fint for mig. Ja. Men du har faktisk også selv indbundet nogle bøger. Ja, fordi at før jeg opdagede, at jeg ligesom kunne trykke dem, så tænkte jeg, at jeg var nødt til, hvis jeg ville have mine bøger i en ordentlig stand, så var jeg nødt til selv at indbinde dem. Så begyndte jeg på det, og det er ret sjovt. Det fandt jeg ud af, det kunne jeg rigtig, rigtig godt lide at lave. Så jeg har eksperimenteret med for eksempel nålfilt. Det var meget svært at få til at sidde fast på coveret der. Men det lykkedes, og så har jeg prøvet forskellige slags indbindingsmetoder, hvor man kan sige ryggen, den der slags er rigtig god til, når man skal tegne, fordi den bedre kan åbne helt. Og så er der også den klassiske her, som der bare har ryg, og så har den forside, og så går det der fint ud af. Og det har du også taget et kursus i? Det har jeg egentlig mest lært fra YouTube. Jeg har, gået på jeg har gået på et kursus, men det jeg mest har lært fra, det er YouTube, og så vil jeg prøve mig frem. Ja. Så jeg er stort set selv lært. Okay, ja. Du er også i gang med at skrive en hel bog også nu. Ja, en roman. En roman. Mm-hmm. Men det er et større projekt. Ja, det er et større projekt, det er så lang tid, og det er meget svært, fordi det er fantasy, så jeg skal både lave min egen verden, jeg skal lave min egen karakter. Og så er der også plottet, jeg skal til at hænge sammen, og det hele skal spinde sammen. Ja. Og det er noget af en udfordring, men det er rigtig sjovt. Ja, ja. Men hvad er du her færdig med at gå i skole nu? Du skal... Ja, jeg er færdig. Jeg har lige gået 10. klasse, og så skal jeg på gymnasium. Jeg skal på HTX. Ja. På naturvidenskabelig, naturfaglig linje, tror jeg. Ja. Fordi det er altid godt at lære en masse, hvis man skal skrive bøger, så har man et stort arsenal at bruge af. Ja, så skal man have sådan nogle
vide nogle forskellige ting. Så, men hvad, altså du har kastet ud i mange forskellige ting med historiens opbygning. Så hvad er en god historie, når man skal få børn til at læse den samme historie igen og igen? Hvad er det så, der gør, at den er... Altså, børn er, det er meget først kommer det an på, hvilken aldersgruppe man skriver til. Det er meget forskelligt, om man skriver til voksne, eller teenager, eller 10-årige, eller bare sådan 4-årige og 3-årige. Nærmest hver eneste år er forskelligt, og også hver eneste person. Mine søskende er meget kristne, så det er rigtig sjovt at skulle prøve at finde ud af præcis, hvilken bog de vil kunne lide. Og så er det altid succes, når det så lykkes. Så hvis man skal skrive en god historie, skal man først finde ud af sin målgruppe. Og det kommer meget an på, hvilken historie. Det er ligesom, det er ikke engang så meget om, er der mange drab med. Det er endnu mere til den måde, karaktererne er, den måde, de opfører sig, den verden, de er i. Altså, det kommer meget an på alderen. Men hvis man skal skrive en medrivende historie, så er der rigtig mange ting, man skal huske. Du skal have, også med genren er det meget forskelligt. Men først, det vigtigste er, at man fortæller sin information. Hvis der er en baggrundshistorie, man er nødt til at vide, så er det nødt til at være... hvis man skal prøve at få læseren af en kylling, og du skal prøve at få dem til at komme med dig, så skal du kaste brødkrummer ud på det rigtige tidspunkt. Du må ikke bare kaste en stor klump, og så stopper kyllingen op, ligesom man kan ikke komme videre. Så du er nødt til at give information på det rigtige tidspunkt, og det er noget, jeg har rigtig svært ved. Og så er man også nødt til at fortælle det medrivende, men der er mange forskellige måder at gøre det på. Mange af dem virker, men den vigtigste, synes jeg, er, at du ikke tager al din information og bare klasker i hovedet på læseren. Ja. Det dræber det hele. Din yndlingsgenre der, det er jo fantasy, og det er jo også det, som Harry Potter er. Så når jeg spørger om, hvad for nogle yndlingsforfatter er, så gætter jeg på, at Rowling også er blandt dem, der er blandt de gode. Hun er blandt de gode, og hun har gjort mange interessante ting, men det største, jeg har analyseret det meget, fordi jeg har været meget under over, hvordan laver du en rigtig god historie. Og det J.K. Rowling har gjort, det er, hun har lavet det sådan, så der er en meget stor aldersgruppe ved, at hvert år bliver han et år ældre, så der er mange, der kan nyde godt af det. Også fordi hun hver bog skriver det, så det passer til den aldersgruppe. Så er der også det med, at det er en blanding. Det er magisk realisme, så det vil sige, relativt teoretisk set kunne enhver ende på den her magiske skole, og det er de fleste børns drøm. Ja. Så der er sådan, den er virkelig god, så du kan fantasere om, at du er med i det her, og du er med i alle de her spændende ting, og så er den også meget... Jeg ved ikke, hvad vi kalder det simpelt, men den er sådan let at holde styr på plottet. Der er ikke en masse, og hun får også fortalt alle karaktererne, så du ligesom puttet ind på det rigtige tidspunkt, så du ikke bliver helt overvældet. Mm. Så hun gør det ret godt, men selve det med troldmands ting er egentlig ikke original. Der var masser, der skrev om det før hende. Okay. Også det med skole. Jeg ved ikke, om hun kom på det rigtige tidspunkt, eller om hun skrev det på den helt rigtige måde. Men altså i 1900-tallet var der en del, der skrev om det. Men hvem er så dine yndlingsforfattere? Ja, der er jo mange, men der altså... Der er mange. Da jeg var 10, var det Josefine Ottesen. Hun er dansk, og hun er fantasyforfatter, og hun skriver nogle rigtig gode bøger. Jeg kan rigtig godt lide den amerikanske Trudy Canavan, og jeg ved ikke, hvor mange der kender hende, men hun har også skrevet nogle rigtig gode fantasybøger. Ken Follett, hans historiske romaner, også rigtig gode. Og så Leigh Bardugo, som jeg er i gang med at læse en serie hendes lige nu, og den er også rigtig, rigtig god. Så de fleste af dem, jeg læser, det er fantasy. Det er dem, jeg bedst kan lide. Men jeg læser egentlig helt spektret. Jeg har også læst krimier, selvom det er ikke rigtig mig. Men jeg har også læst historiske romaner, alt muligt. Jamen, hvis jeg nu spørger, hvad for nogle bøger du har læst, så er det mange. Det er rigtig mange. Bare i år. I den her måned har jeg læst 7 bøger. Okay. Så det kommer meget an på, hvor lang bogen er. Men det er sådan... Ja, i bare i år, som det var 6 måneder, der har jeg læst 10-20 bøger. Ja. Så det bliver mange. er der bøger, der er så kedelige eller et eller andet? Var noget galt med dem, så du får dem ikke læst helt færdigt? Forekommer det? Ja. Nå. Ja, det er sådan 10% af de bøger, jeg læser. Der kan jeg blive simpelthen nødt til at give op, fordi jeg kan ikke læse resten. Så du kommer 10% ind i... Nej, det er ofte efter første kapitel. Nogle gange så læser jeg første kapitel, fordi det er nødt til at gøre, for jeg ligesom kan vurdere, om det bliver bedre. Men nogle gange har det simpelthen været så rodet lige fra starten af, at jeg ikke kunne finde hovedet hale noget som helst, så er jeg nødt til at give op. Ja. Men det har du også undersøgt sådan noget med, hvordan man starter en historie, ikke? Og der er jo nogen, de starter jo nærmest med... blodet sprøjtet ud til alle sider, sådan ligesom
pisker en bog i gang, yeah. Han har sagt, ikke? Yeah. Men den første side, der skal der helst være sådan et eller andet, som man ikke får helt i søvn. Man skal tænke på, at der er nogen, der går rundt ned i boghandlen, og så tager de en bog, de ser. Først så er det coveret, så er de sådan, det var det interessant, så ser de titlen. Ja, så ser de titlen, så siger de, det lyder interessant, så vender de den om, læser bagsiden. Hvis det der lyder sådan, jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad der foregår her, så læser de første side, det gør jeg i hvert fald. Og så læser man første side, og hvis du så bliver sådan kastet hovedkuls ind i et eller andet, så skal man passe på med det, fordi jeg har snakket med min yngre søster, og hun kan virkelig ikke lide bøger, der starter sådan. Jeg gav hende en bog, der startede med en fyr, der er blevet angrebet af en busskytte, og han er i gang med at hive pilen ud. Det er det første, der sker. Og hun stoppede op og var bare, jeg kan ikke læse den her. Det er simpelthen for rodet. Jeg kan ikke læse noget, når den starter midt i en historie. Og så gav jeg hende også en anden en, her til ferien, som hun læste. Hun læste den så færdig til gengæld, men efter første kapitel, så var hun bare sådan, jeg gider virkelig ikke læse den her, fordi den startede midt i et eller andet, og det er virkelig irriterende. Det skal man passe meget godt på, fordi bare fordi man starter ud midt i det hele, er det ikke hver enhver læser, der vil tænke, hvad sker der så? Hvad må det hele gå ud på? Det kan meget hurtigt ende med, at man er sådan, gud, hvem er det der, og hvem er det der, og hvad foregår der? Og det skal man passe på med. Hellere så skal man sådan langsomt føre læseren ind i, det her er vores sted, det her vi er, det her er vores hovedperson. Og det kommer an på, hvad forfatteren vil, men for de fleste gange vil forfatteren gerne have, at læseren godt kan lide hovedpersonen. Og det kan man gøre ved forskellige tricks. Jeg læste en bog, hvor den startede ud med, at der var den her hovedperson, der var en fyr, der faldt, og så ville hun gerne hjælpe ham op, og han var bare sådan, altså gad ikke, ville ikke tage imod det. Og så der sker en masse uretfærdighed der. Og det har set mange forfattere gøre med, at det starter med, at du viser hovedpersonen, de opfører sig helt pænt, men de bliver uretfærdigt behandlet. Og det er en meget, det er sådan hurtig trick til at få læseren til at lide hovedpersonen. Ja. Så der er forskellige tricks. Ja. Ja, men jeg vil sige tak, og held og lykke fremover. Tak.